Goddag og velkommen til. I dag der skal vi høste noget solsikker. Så det vil jeg gå i gang med nu. Håber I kan se lidt derude. Så som sagt, velkommen til gården. Det her det er en gård, jeg har spillet på i et stykke tid. Så håber I vil tage godt imod den. Og håber man kan se noget. Det er som sagt nat i spillet, så det beklager jeg meget. Men I kan da se lidt her. Herover har vi vores computer. Så er det mig tasker nu. Og snitter solsikker. Så ja, venter på at det bliver dag igen. Så det håber vi på at det vil. Så ja, jeg tænkte lige at vi laver en lille video om hvordan det går herinde på min singleplayer gård. Jeg har jo som sagt også livestreamer og det hele jo. Så jeg hedder Bjarne 762. Så ja. Stille og roligt. Får vi høstet nogle solsikker? Ja. Så det er jo godt nok. Så. Så vi kan få nogle solsikker hjem på gården. Det kunne være fantastisk. Det kunne bare være så godt. Du måske godt spole lidt i tiden. Bare en lille smule. Det tror jeg vist ikke, der sker noget ved.
Og så har jeg fyldt op. Så jeg har fat i vores lastbil her. Står jo herovre jo. Ej, nu måtte der altså gerne blive lidt lyst. Så vi kan se noget. Så. Den vil jeg putte op i her. Det er jo bare rigtig dejligt jo. Så I ser, at der ikke er nogen marker der er sådan. Nej, det ser vist okay ud. Ja, vi har 33. Så. Fik vi tømt den. Vi slukker motoren på den. Det begynder at blive en lys morgen. Jeg tror det er godt her.
Men som sagt, det her, det er Greenwich Volley. Hedder mappet. Står også her på kortet. Greenwich Volley oppe i højre hjørne. Et dejlig map. Dejlig skøn lille map. Det må jeg sige. Virkelig godt. Så faktisk også, vi skal også se til dyrene. Ja, 78. Okay. Godt være, at vi lige skulle tjekke det ud. Dyrene dernede. Dem har vi her forne. Der skulle jeg meget gerne have mig. Den traktor. Der har vi måske. Der. Ja, så er vi størst i over der. Mangler de noget foder? Nej, jo lidt. Så har vi vores lille fodermaskine her. Det er så en John Deere. Så vi har altså en John Deere på gården. Og det er den her. Jeg kan se, at de har lavet masser af uld. Lækkert. Lækkert. Smider vi lige noget foder til dem her. Så. Sådan der. Åh nej, det er rigtigt, man kan ikke slå græs her, nej. Det er jo rigtigt, jo. Kører man her. Så. Så er det slået. Det er sneden.
igennem her. Så. Og den fodermaskine klar til næste gang. Bare stille den her. Så. Har forne det godt. Ja. Men det kan de altid få. Så. Nå ja, det var det der med ulden der. Ja. Så bliver vi lige nødt til at få styr på det også. Man er lidt irriterende nogle gange. Åh da. Upsi. Nok lige dreje lidt tidligere. Sådan der. Og så skal vi jo bare have den op på her. Hvis vi kan. Bare sådan en cirkus. Jeg kan også godt lige skubbe lidt til den, hvis der er. Bare lige sådan. Nå. Sådan gør man det. Sådan der. Så jeg ikke er god til det. Men nu kan de i hvert fald lave flere. Så det er jo meget godt. Jeg kunne også have ventet til de havde lavet dem alle sammen. Nu tror jeg vi gør næste gang. Men de skulle i hvert fald have cleanes 100% her nu. Og tilbage til vores markprojekt her. Sådan der.
every single day, single. Faktisk bare køre op og ned her, jo. Nu må vi se, hvad vi skal næste gang, når jeg lægger en video ud. Så må vi lige se, hvad vi så finder på. Så hold øje med YouTube-kanalen, hold øje med Twitch-kanalen. De begge to, de står nede i beskrivelsen. Men hvis I allerede først nu er kommet herind, så smid et follow eller et eller andet. Så kan I følge med næste gang, jeg lægger en video ud. Hvis I har lyst, selvfølgelig. Så vi tager den herovre fra. Der kan jo være meget i den her, jo. Så det er jo bare rigtig fint.
Men ja, jeg tror det bliver en 30 minutter lang video for i dag, så... Hvad har det? Vi kan lige måske nå at blive færdige med den her, og så må det være det for i dag, folkens. Så hvis I gerne vil se mere af det her, så bare husk at like og follow og alt det der, så kan I se, hvornår jeg lægger en ny video op. Og som sagt, jeg streamer også nogle gange med ITS American og ITS og... Nogle gange til Honda. CSGO og... Hvad vi ellers lige finder på. Car Mechanic. Så følg med på kanalen, og hvis I kan lide det, så er der mere, hvor det kommer fra. Så er det nemlig herinde, det foregår. Ja, det kan da godt sige det, du. Og nu har vi også helligdag her. Så om det her ikke var sidste række. Og som altid, så har det jo været rigtig hyggeligt, og vi har da fået høstet nogle solsikker, kan man sige, så... Det er jo rigtig godt til gården. Det er jo den måde, vi udvikler gården på, jo. Det er at høste, sælge til god pris. Og hvis det ikke er god pris, så lader vi bare være. Så simpelt er det. Så ja, ja. Jo, jo. Så, men jeg håber i hvert fald, I nåede det. Kan vi vist godt kalde det for et afsnit for i dag. Så ja, tak fordi I så med. Og hvis I gerne vil se mere af det, så kig med næste gang. Hvor vi måske vil plove den her mark her. Hvem ved? Den skal jo faktisk... Nej, den skal ikke ploves. Den skal bare gødes. Så ja, ja. Tak fordi I så meget. Hej då.